film. Hvad er et? Okay, lad os stille. Hvad er et? Hjerte. Hjerte, hvad er det? Ja. Det er rød. Den er vild. Rullerlande har det klart. Ja, Alexander Kortrik, der er start nummer 3. Hvis hun får en pony, der stopper, skal hun have en anden. De sælger alle kunder, der stopper. Hvor du går på et ben, så nej, det gør du ikke. Så er sådan, Ej, den er god.